sammen, kære venner i Danmark. Det er dejligt at få lov til at sende jer endnu en julehilsen her fra Honduras af. Vi håber, I får en rigtig, rigtig god og dejlig velsignet jul, og vi vil bare gerne sige tak for alt den støtte og opmuntring, vi altid får fra jer. Og alt det bedste for det nye år her fra Honduras af. Hej hej! God jul!